Peter fra slangetæmmer.dk. I dag skal vi snakke om at kønsbestemme slanger. Og der er forskellige måder, man kan kønsbestemme slanger på. Den første, det er simpelthen, hvor man kigger på haleren, og det er simpelthen fra gatåbning og så til halespids. Og normalvis så vil hannernes haler være længere end hunneren, og hunneren har som regel også måske en lidt tykkere hale, end hanneren har. Jeg lægger et billede op, så I kan se lidt forskellen på hanner og hunner. Nummer to på listen, det er sporer. Og sporer, det er på pyton og borer. Der sidder der simpelthen efterladenskaber helt tilbage til dinosaurtiden, hvor slanger de havde ben. Og de ben, de er selvfølgelig forsvundet igennem generationer. Og nu er de her små sporer tilbage. Hanneren har som regel nogle sporer, som er større end hunnernes. Men det kommer meget an på, hvad det er for nogle slanger, vi snakker om. Er det for eksempel tigerpyton, så er det utrolig nemmere at se forskel på hanner og hunner. Hvorimod, hvis vi går ned til kongepyton, så kan de være næsten ens på hanneren og hunneren. Jeg prøver at lægge et billede op af sådan en spore fra en slange, så kan I se den spore. Nummer tre på listen, det er at poppe en slange. Og poppe en slange, det er simpelthen en teknik, man bruger til, hvor man tager fat med tommeltotten. Og så det her, det er simpelthen halen på en slange. Og så bruger man tommeltotten, og så ruller man nærmest og bruger sådan en teknik. Og når man ruller og trykker lige så forsigtigt, så kommer kønsorganerne ud, og det er kun på hannerne, at kønsorganerne de kommer ud. Og hannerne de har to peniser, hemipenis, og de popper ud sådan mere eller mindre til hver sin side. Og det er et ganske let tryk, man skal bruge, og så et rul, når man kører. Jeg lægger også et par billeder op, både af en han og en hund, hvor der er en kvinde, som popper en slange. Og så kan I se, hvordan de der hemipine, så de popper ud. Jeg vil sige selv, jeg er ikke den bedste til at poppe slanger. Jeg er måske mere gammeldags, og det er den fjerde metode. Det er, hvor man sondetester slanger. Og sondetest, nu har jeg lige taget, det er de tre, jeg bruger. De findes i forskellige størrelser. Du kan få nogle et sæt, hvor der måske er 6, 7, 8 forskellige af de her sonder. Og det er dem, man bruger, når man skal sondetest. Så tager lige en af sonderne ud her. Og så er det vigtigt, at man bruger vaseline eller andet glidemiddel. Stikker ned. Igen, det er halen på en slange. Ved kloakåbningen sætter man lige den her ind, og så vil den gå i nogle lommer, hvor de der hemipine, så det er, så vil den gå, når det er for hannerens vedkommende, så kan de gå fra 8 og helt til 12 skæl ned. Er det en hund, jamen så vil de kun gå fra 0 og så måske 3 skæl ned. Så det er, og der vil jeg selvfølgelig også lægge nogle billeder op, så I nemmere kan forstå, hvad det er, jeg mener, når man stikker sådan her indvendigt i en slange, og sådan man kan se, hvordan om det er hanner eller hunner. Det er lidt forvirrende, når man ikke lige har en slange, og det er rigtig svært at lave video af, når. Men jeg har faktisk lavet en lille video, hvor jeg sondetester en kongeboa, og den lægger jeg selvfølgelig også op. Nummer 5,
det er DNA-testing. Det er ikke noget, man bruger så meget herhjemme endnu i hvert fald, men der er rigtig mange englænder og amerikanere, som bruger det. Det er ikke så meget på slanger, det er mere på nogle specielle krybdyr, nogle øgler, det kan være blåtunge skink, det kan være på gila øgler og sådan nogle forskellige ting, hvor man simpelthen kan tage et skæl, og så kan man sende det ind til DNA, og så får man simpelthen testet, om det er hanner eller hunner. For eksempel ved slanger, der kan man faktisk sende sit ham derind, og så kan du få testet det, og så finde ud af, om det er hanner eller hunner. Men det er jo ikke, det er lidt bekosteligt nu. Der er nogen, der snakker fra 1.600 kroner, og der er nogle amerikanere, der snakker vi altså omkring $1.300 for at få testet de her dyr. Så det er ikke bare helt almindelige, for eksempel slanger til 300, 500 eller 1.000 kroner, at man vil lave det her DNA-testing på. Det er, når man oppe har nogle lidt dyrere dyr, som man skal være sikker på, om det er hanner eller hunner. Så. Men det var nummer 5, DNA-testing. I kan læse meget mere om det på nettet, hvis I går ind og skriver DNA-testing reptiles. Så kommer der en lang liste op om at få testet sine krybdyr med DNA-test. Det her med at sondetest, det er ikke bare noget, man skal gå i gang med, eller nogle af de andre teknikker. Altså det med at kigge på haleren, det kan man godt øve sig på. Men det med at poppe en slange, det med at sondetesten slange, der skal man altså lige have snakket med nogen, som har prøvet det før. Fordi ellers så kan man simpelthen skade slangens kønsorganer, og det er jo ikke meningen med det. Så få noget læring fra nogen, som har haft slanger i mange år, og som er vant til at kønsbestemme slanger. Så kan I helt sikkert lære det, fordi at det er ikke så besværligt. Man skal bare være forsigtig. Jeg sondetester, og det gør jeg faktisk gratis. Det er en service, vi yder for slangetæmmer.dk. Og det kan godt ske, at vi bliver overrendt af mange, der skal have sondeteste. Men vi ligger i Nordjylland. Vi kører ikke ud. Man skal komme her med sine slanger. Man får ikke lov at komme ind og se vores slanger eller noget som helst, fordi at jeg vil ikke risikere, at hvis der er nogen, der har sygdomme, blodmide eller sådan nogle ting, det vil jeg ikke blande sammen med vores slanger. Så I kommer i et andet rum, og der sondetester vi, og I får resultatet, og så er det det.